Et hvert menneske er skabt i Guds billede. Alene af den grund er det værdifuldt. Simpelthen fordi det er til, ikke fordi det gør nytte. Værdien er givet på forhånd. Uafhængig af, hvad mennesker kan præstere, og uafhængig af fysiske og psykiske lidelser, også uafhængig af fejltrin og dumheder. Uanset hvordan det går os i menneskelivet, så er vi værdifulde for Gud. Vi er dyrebare for ham, har umådelig stor værdi. Med det som udgangspunkt, der møder vi igennem vores diakonale arbejde mennesker med respekt og ligeværdighed. Uanset hvilken baggrund, kultur eller overbevisning de har. Gud er en god Gud, og han har omsorg for sin skabning. Den enkeltes trivsel har betydning for ham. Vi, som er hans kirke, er kaldet til at vise hans omsorg til mennesker. Derfor kommer vi med et reelt ønske om at hjælpe mennesker lige med det, de har brug for, uden at forvente at få noget igen, og uden at forvente at kunne dele vores tro. Ordet diakoni betyder tjeneste. Det findes i Nye Testamente, og handler om kirkens og det kristnes tjeneste for medmenneske. Vi skal tjene mennesker og dermed vise Guds omsorg og hans faderhjerte, og det kan vi gøre på rigtig mange måder. Det gør vi blandt andet gennem praktisk hjælp. Det gør vi, når vi deler julepakker ud. Men kun fantasien sætter grænser for, hvordan det kan gøres. Det handler om at vise mennesker omsorg og give dem hjælp, og dermed vise dem Guds kærlighed.